har garanteret hørt om fissemagneten. Men aldrig har I hørt om fissemagneten. Oh, I love the question. God dag alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Kendte Vlogger. I dag har jeg sexet Spørg Sonny på besøg. Sonny boy! Ej, undskyld, det er fordi her i efterårsferien, da mig og min kæreste var inde på Mikkel, der stødte vi ind i Sonny, som min kæreste bare hele tiden kaldte for Sonny boy. Hun var mega hyper, derfor var hun ikke helt til at holde styr på, du ved, PMS, ikke også? Ej, altså, historien var faktisk, at hun var blevet hyper af mælk. Den mælk må da have gået forbi udløbsdatoen. Hun skal da snart lære, hvordan mælken kan bedre holde sig. Det kan jeg faktisk fortælle jer. Ved I, hvordan man gør det? Man sætter den bare ud på toilettet, så holder den sig bedre. Nå, tilbage til Sonny. I en af hans første videoer, der lærte vi, at han godt kan lide et spil, der hedder Oso. Han påstår, det et eller andet reaktionsspil, men når jeg søger på Oso, så kommer den her pædofilske satan af en bamse bare frem. Nu sidder du ikke og fortæller mig, at du kan lide at dunke bamser, vel Sonny? Nu kræver dunkning jo en ret god reaktionsevne, så det skulle ikke undre mig, det var den form for spil, du hentede til. Det kan også bare være, det er mig, der har stadig forkert, fordi I ved, jeg har det med at være en sprogspasser. Men Sonny, jeg troede rent faktisk, at dit yndlingsspil var at spille pæk. Nå ja, det når man jo ikke så langt med, når man er i friendzonen. Ikke at jeg siger, at du ser anderledes ud. Men Sonny, du er nok havnet i friendzonen på grund af din intelligens. Og hvorfor siger jeg det? Jo, fordi hvis vi kigger tilbage på en af dine andre videoer, så bliver du spurgt, hvad vil du helst tage med på en øde ø? Og der svarede du, jeg vil nok helst tage min computer med. Held og lykke med at finde signal, Carl Smart. Altså, du ved, der er der andre ting, man kan lave på en øde ø. Jeg ved det ikke, altså. Du kunne fappe op af et træ, jeg ved det sgu ikke, altså. Sådan her dog. Okay, glem hvad jeg sagde. For helvede, hvad fanden er det for nogle perverse tanker, du har? Jeg kan se, der står en fin Pikachu der på stolen, som han åbenbart også gerne ville have haft med på en øde ø. Lad os håbe, at min teori om, at han godt kan lide at dunke bamser, ikke er rigtig. Jeg skal da også bare lære at holde min kæft. Bare blive ved med at lave videoer som disse, Sonny, så skal dit subscriberantal nok eksplodere. Jeg kan sgu ikke rigtig klare mere i dag, Sonny. Har du noget, du gerne vil sige til folk, inden vi afslutter? Jeg har lige lavet Chris Lise Viborg. Jeg fik mødt Gustav. Ah, dejligt, Sonny, dejligt. Du har jo aldrig været på en date før. Skal han ikke være den første? Så er jeg sikker på, at du er med til at få Lækker til Lofgård fra at være en hit til et monster hit. Nå, nu vil jeg for alvor afslutte. Jeg håber, I kunne lide den her episode af Kendte Blogger. Og hvis I kunne det, så husk nu at like, del, kommentere videoen og følg linkene ned i beskrivelsen. Husk specielt at like for de her syge kamera skills. Fuck man, det er Sonny, nu skal der bare ikke laves fejl, bror! Kunne du ikke godt skynde dig ud på det toilet? Du har lige stået der 20 minutter nu. Ja for helvede, jeg kommer, du har kraftet mig også langsomt før. Hey, er det der 9 mm? Mener du min dealer, mand? Hvad fanden er du ude på at knække? Det skulle du ikke gøre, for den er så lille. Så lille her. Lad være for mig. Så Mads, nu kan du bruge toilettet. Fy for helvede, han lugter med alle lort.